Er der et eller andet, du gerne vil fortælle mig, eller? At se jer tre male sammen, det er det fedeste nogensinde. Frederik den første, Alexander den største. Hvad har du lavet i dag? Kørt skuter på på bar? Hvad er dit livsformål? This is a test of my do-it-yourself sperm analysis. Tror du ikke også, noget brug for dig? Ja, verden ændrer sig mye. Vi skal lige passe på, at vi ikke kvæler hinanden her. Jeg synes, det er enormt dejligt at være sammen med ens kollegaer lidt uden for kontoret en gang imellem. Sæt i gang. My mother is dead. She betrayed me. I skal være villige til at gå hele vejen. Er I klar på det?